Hej og velkommen. Det er december, og vi har fyldt op til jul. Og vi skal se nogle forskellige indslag med jul og snakke og debattere med vores panel her. Velkommen til en halve time. Mit navn er Christian Drost. Og vi har besøg af Christian og Victoria og Pernille. Velkommen til jer. Tak, tak. Ja. Og altså, jeg har jo taget med et fine julesæt på, og, men det første, jeg lige lægger mærke til, Christian, det er jo, at din nissehue, den er jo sort. Den er sort, ja. Hvorfor er den sort egentlig? Fordi at jeg godt kan lide at være anderledes, plus at jeg går i sort gotisk tøj, og så passer sort jo fint. Mm. Så er det derfor. Ja. Victoria, har du nogensinde set en sort nissehue før? Nej, egentlig ikke. Hvad synes du egentlig om sådan en sort nissehue? Jeg synes ikke, det hører til julen. Hvorfor? Fordi at... julen farver er grøn og rød i min optik. Altså, hvad synes du har med altså mit jakkesæt, at det er ikke julet eller? Jo, du er julet. Oh, okay, ja. Altså, så synes også blå det er jul. Nej, det men altså du er meget pæn. Okay. Det kan gå ind. Du er også meget julemand, den næste uge der. Ja. Pernille, hvad synes du egentlig om sort nissehue? Jeg synes faktisk, det er helt okay, fordi at man skal have lov til at udtrykke sig, som man vil. Så hvis Christian har lyst til at have en sort nissehue på, så er det selvfølgelig det, han gør. Og hvis det er det, han sådan har det med, bedst med i forhold til julen, og ikke de der røde og grønne farver og sådan noget, så synes jeg faktisk, det er helt okay at gøre det på den måde. Fordi han er jo stadigvæk julet, men bare på sin helt egen specielle måde jo. Ja, det kan vi jo komme de enige om. Ja. Ja, der er mange måder at fejre julen på. Men hvad gør man egentlig, hvis man får en gave, man ikke kan lide? Og skal man så tage stille med det, eller hvad gør man? Det skal vi prøve at se i et klip, som vi har her nu. Du får en julegave, som du virkelig ikke kan lide. Hvad gør du? Altså, det er dumt at sige det til personen. Desværre, jeg kan ikke lide den, så bliver personen ked af det jo. Ja. Så gør vi ligesom en politiker. Vi laver funny face og holder masken hele aften. Man kunne sige sådan, nej, tak for den gave. Eller tak? Ja. For den gave. Jeg ville prøve, om jeg kunne bytte gaven. Hvis kvitteringen nu er der, ikke? Ja. Det er jo sjældent, den er det, ja, når man får en gave. Tak for det, jeg ikke har ønsket mig at kunne også sige. Eller det kunne man ikke lige sige, men så bag, det lyder det mærkeligt at sige det jo. Ja. Nej, tak for gaven. Du får en julegave, du ikke kan lide. Hvad gør du? Altså, så kan jeg ikke se penge udgave, sur og ked af ægget. Det kan jeg ikke lide at være. Har du prøvet det før? Jeg har prøvet det før. Men hvad gjorde du så? Så skal jeg bare komme til at smække gøren og blive sur og ked af ægget. Det er ikke rart. Nej. Vi skal altså åbne. Hjælpe hinanden med at åbne den her pakke med en grillhandske. Ej, det er sjovt. Man må ikke bruge den her hånd. Det kan man da ikke. Det kan man ikke, altså. Det er jo mye, altså. Det var aldrig videre. Den værste gave, jeg kunne forestille mig, det var underbukser. Ja, det er heller ikke så spændende, hvis vi får for mange strømper endnu. Frygteligt. Puha. Jeg har engang fået nogle mega grimme sutsko inde. Og det var hæsle. Det gysle. Ja. Men så vender jeg mig til den, så var det faktisk okay alligevel. Den værste gave, jeg kunne forestille mig, var en rådden banan. Ej, jeg glemmer heller ikke den tidspunkt, engang jeg fik sådan en mega grim trøje. Eller det troede jeg faktisk, det var. Men så vender jeg mig til den, så er den faktisk meget pæn. Den værste gave, jeg kunne få lige nu, det ville være en gave, som jeg skulle gengælde med en anden gave, fordi jeg er faktisk blevet rigtig træt af at købe gaver til folk. Hvor fedt du er, du bliver så vred over. Det er jo sure underbukser. Jeg vil sgu ikke have sure underbukser i julegave. Ædder tak, hvor herre bevares. Ja. Vi skal vaske først, ellers siger man ikke. Puha, ad. Ja. Derfor er gavekort en glimrende idé. Ja. Fordi så kan folk selv købe. Hvad de har lyst til. Ja. Tøj eller biograf. Eller til nordisk. Eller en pølsevognstur. Ja, rode nu. Gang. Kom nu her. Okay, det er faktisk ikke så nemt. Gang, nej. Stop. Sådan. Skal jeg gøre det? Jeg vil give dig god råd, skal jeg? Ja. Det er
og lave en ønskeseddel. Fordi så får man det man vil have. Men du skal være væk af flere tusser. For du har jo en masse tusser jo. Jeg ved jeg godt. Det er derfor, du er tussedame. Jeg ved jeg godt, jeg er tusse selv. Vi elsker jo at tegne os to, ikke? Ja. Det gør vi. Og vi jo kan altid godt lide at tegne juleting. Ja, juleting er kærlig. Ja, og hjerter. En toppære. En pære. En pære. Nej! Hvad er det for en mobbing af? Hvad er det for en mobbing af? Hold. Toiletpapir. En banan. Åh, kæb. Ho og ulækker. Det er for sækken. Jeg skal... Tak for mad. Tak for mad. Det var fandme en dårlig gave. Ja, øv. Jeg vil sgu ikke have sådan en gave. Det er fint gaven. Det gider vi ikke have. Fyf for nej. Fyf for sækken. Ja, det er fint. Ja. Ja, hvad er egentlig den værste gave, I har fået? Hvis du starter med dig, Christian. Det er tøj. Men noget specifikt tøj, sådan lyse tøj, lyse farver, især hvid. Det er min yndlingsfarve er sort, og så hvid, det er jo sådan lidt det direkte modsat. Så ikke nogen lyse farver? Nej. Det, altså, hvidt, det er no-go for dig i gave? Ja, hvidt, sådan noget hvidt lyst tøj, nej. Hvad med dig, Pernille? Hvad vil det være den værste gave for dig? Jeg tror faktisk aldrig, jeg har fået en dårlig julegave, fordi jeg er ret god til sådan at se det positive på det. Mm. Men for et par juleaftener siden, der fik jeg en ny trolley, og jeg havde faktisk en i forvejen. Så jeg sad sådan lidt juleaften. Hvorfor skal jeg have en mere, for jeg har jo en derhjemme. Men jeg endte faktisk med at blive glad for den trolley, jeg fik, fordi at den var bedre kvalitet end den, jeg havde derhjemme. Så du gik ikke hjem, du gik ikke over og byttede den? Eller? Nej, det gjorde jeg ikke. Det er sjældent, jeg bytter julegaver faktisk. Fordi jeg ender med i sidste ende at blive glad for det. Hvad med dig, Victoria? Jamen, jeg har oplevet flere gange, hvor at hvis jeg har skulle have en speciel creme, eller har ønsket mig en speciel creme eller parfume, så har jeg fået den forkert. Okay. Og det har jeg haft de seneste par juler aftener. Så det, og så må jeg også ned og bytte det jo, fordi... Men altså, hvad siger I så til det her med, at man, når man får en gave, man ikke kan lide? Hvad kan du, hvis du er omkring det med... Jamen, så siger jeg selvfølgelig tak til personen og virker glad, ikke? Og så går jeg så bare ned og bytter den, hvis det ikke lige... Er noget, jeg kan bruge. Altså, hvad med dig, Pernille? Det samme. Altså, man skal ikke sidde og være utaknemmelig juleaften. Det synes jeg i hvert fald ikke. Altså, så hellere at sige, ej, tak for gaven. Og så, når det bliver det nye år, eller hvornår det nu er, man kan gå ned og bytte, så gå ned og bytte den. Fordi at ellers bliver den person, der har købt den til dig, måske ked af det. Fordi det var, de troede, det var en god gave, ikke? Jo. Hvad nu, der var en, der kom med sådan noget gave, sådan, der var sådan, altså helt totalt pink trøje til dig. Altså, hvad vil du så sige til det? Altså, jeg vil også vise min taknemmelighed for den tanke, det er lagt bagved. Og så altså, udtryk taknemmelighed, så bare sige, at det nok ikke helt var noget, men jeg er stadig glad for tanken. Det tror jeg sådan, at vi alle sammen har sådan noget der med, at man gerne vil please andre og sige, jamen, tak, det var faktisk dejligt, at du tænkte på mig. Og sådan, har I nogle gode råd til andre, omkring hvis man nu får en dårlig gave? Hvis nu starter med dig, Pernille, har du et godt råd? Så hvis der nu er nogen, der sidder ude i stuerne og ser på det her, og at de måske får jeg en dårlig julegave, og tænker, ej, farmor, ikke den der sweater igen. Måske ikke lige sige, ej, det var en rigtig dårlig gave, lige til at starte med. Men i hvert fald bare sige tak for den. Og så kan du være skuffet bagefter.
Hvem er Christian? Har du et godt råd til sigerne omkring, altså, hvad de vil konkurrere, hvis de får en gave, som de ikke? Altså, hvis det er en, man virkelig ikke kan lide, så prøv at pakke det sådan lidt sådan, at altså, sige på en sød måde, at man ved, at, at du gerne vil bytte den. Ja. Jamen, det er også et godt råd. Ja, nu skal vi se et indslag omkring med Rasmussen, der har valgt at svare på et spørgsmål, som han tror folk ikke tør stille ham. Det er svært for ham. Kommer her. Jeg får tit en følelse af, at der er noget omkring mit handicap, som folk ikke tør spørge om. En af de ting, jeg forestiller mig, du godt kan tænke dig at vide, er, hvordan har jeg det egentlig med min krop? Jeg hedder Rasmus Nielsen, og jeg er 26 år gammel og spastiker. Jeg har det faktisk lidt mærkeligt med min krop, både positivt og negativt. Ja, jeg kunne selvfølgelig først og fremmest godt have undværet mit handicap, når jeg tænker på min krop. Men jeg er blevet stærkere, jeg er blevet mere robust. Da-da! Og jeg er også blevet gladere for min krops udformning med alderen. Jeg har fået mere selvtillid, fordi jeg bruger for eksempel mere tid foran spejlet, end jeg gjorde, da jeg var yngre. Tre ting, jeg er rigtig glad for ved min krop. Det er min overarm, og min brystmuskulatur, og min store lår. Jeg er mindre glad for min skæve hofte, og min store læber, og min lange næse. Men overordnet set, så er jeg ret glad for min krop. Nu har jeg delt mine tanker med jer. Jeg har personligt ikke noget imod, at folk spørger ind til mit handicap. Jeg synes, det er vigtigt at tale om tingene og nedbryde fordommene. Kender I det der med, at man er bange for at spørge folk om visse ting? Christian, så starter med dig. Altså, hvis du skulle spørge Victoria om et eller andet sådan, altså, præsterende, eller andet, jeg synes, spørge om, ja, eller andet, hvad skulle du sige? Ja, altså, nu har du lige lavet sådan en, du er gang med at lave noget, et program omkring kærlighed og sex og sådan nogle ting. Altså, vil det så være svært for dig, at det er sådan et spørgsmål, hvis det var? Spørge folk om... om kærlighed og sex og sådan noget, ikke? okay, måske, ja. Det er sådan noget, lidt privat, i hvert fald det sidste, ja. Hvad med dig, Victoria? Så vil du have svært ved at sætte folk sådan et... I hvert fald private ting, ikke? Også handicaps, fordi det er jo også på en måde privat jo, i en eller anden omfang, ikke? Fordi det er noget personligt. Så sådan nogle personlige ting vil jeg... har svært ved at stille folk, jeg ikke er så tæt på. Jamen, jeg er Pernille. Jeg tror, det handler om at vide, altså at måske kende den person, man snakker med, fordi at hvis du kender personen, er det nemmere at spørge ind til nogle ting, der er lidt mere private i forhold til, hvis du møder en helt ny person, og du måske for eksempel skal sidde og interviewe den person, for eksempel om sex og kærlighed og sådan noget. Så kan det godt være svært at vide, okay, hvor går den persons grænse, fordi at hvis jeg nu spørger om det her, er det så at gå over en grænse? Men ja, i forhold til handicap kan det også være svært, fordi at i hvert fald for andre mennesker, der måske ikke har et handicap, og så vide, okay, kan jeg godt spørge om det her, eller bliver personen ked af det? Men som regel, det ved jeg i hvert fald for mig selv, så har jeg det sådan, hellere spørge, end lad være med at spørge. Fordi man gider heller ikke have de der øjne, der kigger på en, ligesom om man er åndssvag, altså, eller at man er forkert, fordi man har ikke lyst til at føle sig forkert i samfundet. Men altså, tror du også, man er bange for at stille spørgsmålene omkring sådan noget? Det tror jeg, der er nogen, der kan være. Det kommer an på, hvor nysgerrig man er som person. Men ja, der går vel altid en grænse et eller andet sted, altså, tænker jeg. Nu siger Rasmus jo i indslaget her, at han er meget glad for sin krop og sådan noget. Hvad får det dig til at tænke, Victoria? At han er glad for sin krop? Ja. Det er da godt for ham, altså at han er glad for sig selv. Ja. Det er en vigtig ting, jo. Altså, vil du turde stå frem sådan og fortælle noget? Ikke kroppen, personligt, nej. Det tror jeg. Det tror jeg. Altså, det kommer an på, hvad det er, selvfølgelig. Ikke? Altså, men hvis det, som sagt, er kærlighed og sex, så... så det, altså, men der er jo bare nogen, eller det er der jo ved alle mennesker,
nogle personlige grænser, ikke? Altså. Hvad med dig, Christian? Vil du turste frem ligesom Rasmus-angrejer her, og så snakke omkring din krop og din, eller din problemer omkring dit handicap? Og omkring min krop? Ja. For eksempel er jeg ikke helt så vild med, hvor høj jeg er. Jeg er kun 1,82. Det kunne godt tænke mig at være lidt højere. Det er også højt nok, vil jeg sige. Nej, det er jeg sgu ikke. Altså, det. Så om sex, om jeg er bange for at skrive og snakke om det. Nej, ikke rigtigt. Jeg skal også til at skrive en, måske en klumme, hvor jeg forklarer, fortæller om alle sådan nogle ting. Så nej, det er ikke et emne, jeg er bange for at snakke om. Ja, men det er jo ikke det eneste, Rasmus har været. Rasmus har også været ude og besøge en vis person, og personen snakker om, giver en lille lødtråd af. Ja. Der er jo en hue her. Jeg ved ikke, om I lige kan vise det kameraet, om kameraet kan se, hvad det er for noget. Men I kan jo lige prøve at sende den rundt. Så kan I jo gætte, hvem det er, imens vi, imens vi ser klippet her. Goddag og velkommen til mit store juleidol. I dag er jeg taget til Ølstykke, hvor jeg skal møde Jan Lindebjerg, som spiller Pyrus, fordi Pyrus er mit helt store juleidol. Ah! Jamen, goddag, Jan. Goddag. Det er dig, der spiller Pyrus. Ja. Og Pyrus var mit helt store juleidol, da jeg var lille. Du tager fejl. Er stadig. Ja, er stadig. Ah, ja, det er godt. Men nu er vi jo her i Ølstykke. Og hvorfor er vi egentlig det? Jamen, det er fordi vi synes, I skulle lave et interview med mig selvfølgelig. Ja, det er og så, det. Fordi vi er på min golfbane. En golfbane? Ja. Ja. Hvad er det, der gør, at Pyrus er blevet så populær, som Pyrus både blev i 90'erne, men også er i dag? Altså, det er fordi, det er mig, der spiller ham. Ej, det er også fordi, Pyrus, han ligger sådan og roder mellem det der voksen og barn. Han tilfører ikke verden noget ondt. Til gengæld er han sindssygt umiddelbar, og så elsker han jo det, alle børn elsker. Slik og risengrød og musik. Men altså, julekalenderen er helt fantastisk, men at Pyrus er den karakter, han er i julekalenderen, det kan jeg virkelig godt lide. Ja, men det er, altså meget af det er jo også mig. Altså, ja. det, man kan sige, det er 50 Jan Lindebjerg eller 50 Pyrus. Ja. Sådan, ja. Eller, du ved, det er sådan noget, jeg er sgu meget typecastet til den rolle. Ja. Det er jeg nok. Okay. Men det kan vi tale om indenfor. Ja, skal vi indenfor? Ja. Skal vi ind og have en kop kaffe? Ja. Ja, jeg tror det også. Jamen, det er godt. Eller en sodavand. Ja. Bare noget hyggeligt, ikke? Ja. Og noget varme. Ja. Ja. Men Jan, har du egentlig lyst til at vide, hvordan Pyrus er blevet mit helt store juleidol? Ja, det kunne sgu da være meget hyggeligt. Hvordan er han blevet det, Rasmus? Det er lidt tragisk historie dog, fordi jeg er jo født med mit handicap. Ja. Og i 1996, da jeg var 6 år gammel, skulle jeg opereres i min ben, en stor operation, i julen på Rigshospitalet. Og det var første gang, at der blev sendt Altidets Julemand i fjernsynet. Ja. Og jeg havde det overhovedet ikke godt med at skulle operere til min ben og lidt indlagt i mange dage i julen. Det eneste, der reddede min indlæggelse og min jul, det var Altidets Julemand. Fordi at Pyrus var med. Nå, hvor hyggeligt. Jeg synes, det er en skide god julekalender. Jamen, det er det også. Så på den måde kan man sige, at det faktisk har betydet en hel del for min barndom. Så kan man også sige, så er det da heller ikke. Altså, så har han sgu da gjort noget godt. Ja. Ikke? Ja. Ja, det er du ret i. Jeg tror nu ikke, jeg er den eneste. Nej. Det vil jeg sige. Men hvordan har Pyrus påvirket dit liv? Han har virkelig haft. Han har haft stor impact på mit liv, altså virkelig stor. Men i starten, det var jo sådan, der var helt op at køre over at skulle være Pyrus, og så tænkte jeg,
jeg tænkte, det er fedt, og det var sjovt, og det er, og så skulle vi lave en julekalender mere, så der var der ikke lige, jeg havde ikke nogen, der kunne rådgive mig, om det nu var en skidegod idé. At lave julekalender mere? Ja, så det gjorde vi, og så lavede vi 3, og så lavede vi 4, og, ja. Og så bliver det jo lige pludselig bare sindssygt voldsomt. Ja, men den første var en ret stor succes, var det? Det var en sindssygt stor succes. Ja, og hvordan var det at blive sådan kendt fra day one? Det er jo underligt. Altså det der med at folk vender sig rundt og kigger på gaden eller kommenterer eller siger hej eller altså hvor man tænker de kender mig jo egentlig ikke. Altså de kender mig og så det er sgu mærkeligt lige pludselig at få kommentarer ind i når så er det du har købt i dag. Ja, når det er det du skal have til aftensmad. Når nisser drikker også rødvin. Altså det er sådan lidt sådan lidt ambivalent det hele. Ja. Er der også ulemper ved at spille Pyrus? Ja, det er der jo. Altså, ulemper kan man jo ikke sige. Altså, det har på sin vis jo nok begrænset min karriere som skuespiller. Fordi det har været svært at ligesom at komme inden for at lave film eller anden form for tv. Det har gået, altså, jeg har været med i tons af gameshows. Altså, det skal ikke være det, vel. Men det har ikke været sindssygt nemt at slå igennem på tv ellers. Altså, så det, og det tror jeg har noget at gøre med den der, jeg tror man kalder den Primart-effekten. Der var engang en dansk skuespiller, der lavede en reklamefilm for Bullcreme. Og han kunne simpelthen ikke få nogen roller derefter. Fordi man, hver gang at han kom op på skærmen eller op på filmen der, så råbte de bare Bullcreme! Er der nogle grundlæggende ting sådan ved karakteren Pyrus, som du godt kunne tænke dig at lave om, hvis du måtte, for instruktøren? Nej, fordi vi lavede den første julekalender, så havde Martin og jeg nogle snakker om karakteren Pyrus, og hvor jeg på et tidspunkt godt kunne tænke mig at og måske han kunne blive lidt vred over et eller andet eller sådan noget. Så siger man, det kan han ikke. Fordi det giver en modstand, som Pyrus ikke har. Han siger bare, at hvis du siger til ham, det må du ikke, nej, så er det fair nok, det må jeg ikke. Men så løber han jo alligevel den anden vej rundt og gør det alligevel. Så kan du ikke nytte noget, at han bliver sur. Så vi havde sådan lidt en snak om han kan blive vred og sådan. Det kan han ikke. Han kan blive ked af det, han kan blive glad. Og mellemfornøjet. Og sulten. Og gå sukkerkold. Men det er sådan set, ej, han kan også kærlighed. Så kan han så heller ikke så meget mere. Jan, hvordan tror du, at dit liv havde set ud, hvis ikke du havde mødt Pyrus? Det har nok været lidt mere stille og roligt. det her, jeg har stadigvæk været skuespiller så, fordi det, ja. Jeg blev uddannet skuespiller i 86. Så er jeg stadigvæk været skuespiller, tror jeg. Hvad har du så spillet? Ah, ja, hvad fanden har jeg spillet? Jeg har nok været første elsker, tror du ikke? Jo, det tror jeg. Jeg synes, du er en meget charmerende mand, må jeg sige. Tak, så det tror jeg. Det tror jeg. Det er jeg helt sikker på. Men jeg har en gave til dig, Jan. Hyggeligt. Men også til Pyrus. Men også til Pyrus? Ja. Ja, okay, fedt. Fordi du er jo mit, og Pyrus er min store juleidol. Ja. Men du er jo også lidt Pyrus, som ja, du sagde. Ja. Så det er til jer begge to? Det er til os begge to? Ja. Tak. Jeg åbner den? Ja. Ej! Julekola skibolde! Lækkert. Skal vi ikke smage? Ja, det var jo Pyrus. Ja. Han var ude og besøge. Kunne I gætte det? Ja. Dungen. Ja. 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 Jamen, der blev jo lavet rigtig mange Pyrus-ukander fra 94 og op efter. Mm. Vi har jo stadig genudsendt. Ja, eller, og der kommer også en i år for faktisk. Pyrus? Ja. Ja, okay. Alle tiders julemand. Ja. Nå, okay. Jamen det vidste jeg så ikke. Men det overrasker jeg. Så har du fået det at vide. Ja. Jamen, ja, så ved jeg, at man får det at vide. har I egentlig en yndlings-Pyrus-kalender, siden du startede med Larkasterne? Nej, det har jeg ikke, fordi det er mange år siden, at jeg sidst har set alle tiders julemand. Ja. Alle tiders julemand? Men jeg så det rigtig meget som barn. Ja. Så nej. Du har ikke nogen favorit af dem? Nej. Hvad med dig, Victoria? Jamen, jo, altså altid sjovt. Hvad med dig, Pernille? Har du en yndlingsfyrus?
alletiders jul, fordi den har vi på VHS hjemme hos mine forældre. Ja, vi er det old school. Vi har så ikke nogen VHS-maskine mere, men, men den har jeg godt nok set mange gange. Det var jo også en rigtig klassisk film, ja. Og så den der titelmelodi, der var, ikke? Altså, man kan den stadigvæk, selvom det er så mange år siden, ikke? Altid er jul i år, ikke? Ja. Ja. Altså, hvor tror I, at Nissen Pyrus stadig er sådan en stor bevidsthed blandt folk? Og han stadigvæk printer sig ind hos folk. Hvad er det, der gør? Jeg tror, at det er fordi, at det er mange, der er vokset op med ham, ikke? Og altså for min barndom har det jo, jeg er født i 92, ikke? Så jeg har jo opvokset med ham hele livet, stort set, ikke? Du er som fuldt ham igennem hele livet. Ja, lige præcis, ikke? Så det er plantet i vores ED, eller DNA? Ja, DNA, ja. Det er meget rapport. Ja. Nå, Christian, hvor tror du, Pyrus er blevet så populær, som han er blevet? Bare en altså friskere, barnlig og lave de her ting, som man ikke må. Jo, det er jo fordi, de bliver ved med at sende dem for det første. Så de børn, der kommer til, de kommer også til at holde af ham. Ligesom os, der er 90'er børn, vi er jo vokset op med ham, ligesom Victoria siger, ikke? Så på den måde, så fortsætter han jo ligesom med at være rigtig meget populær. Altså også til de nye generationer. Og så er han bare sød og sjov, og man kan relatere til ham som barn. Kunne jeg forestille mig i hvert fald. Det kunne jeg da selv som barn, ikke? Så altså det der med, at de ligesom bliver genudsendt, og han er ude i de der sortcentre. Han dør jo ikke. Altså jeg så ham for eksempel sidste år nede på torvet i Roskilde. Altså, Altså til dig simpelthen er han en gammel nisse, når man ja, ser ja, ham. Ja, men ikke, altså, han kan sgu stadigvæk et eller andet. Ja. Har I egentlig nogle yndlingsjulekalender, hvis vi nu kommer frem til det i stand? Hvad med dig, Pernille? Jeg har for eksempel Nissebanden i Grønland. Det er også en stor klasse. Ja, yeah. Den synes jeg er rigtig god. Og så de der Pyrus, og så Bamses julerejse. Den er også en klassiker. Ja. Det var rigtig hyggeligt, men inden vi siger farvel, så skal vi lige se en lille tegnefilm, og den kommer her. Jamen mor, plejer det ikke at være mig, der skærer anden ude i køkkenet? Og så sidder I alle sammen og kigger på og siger, næh. Nå ja, far. Jamen fortsæt du bare. Jeg ved det jo egentlig godt. Jeg var bare så stresset, og så kom jeg til at starte. Her. Nej. Fortsæt bare. Nej, her. Jo. Nej, her, lille skat. Nej. Nej, kom nu, skat. Nej, nu er der begyndt. Så skal du også fortsætte. Kom nu, skat. Nej. Far dog. Jeg kan jo ikke finde ud af det, det ved du godt. Det er kun dig, der kan finde ud af det. Du er den bedste til det. Jeg ved slet ikke, hvordan man gør. Nej, det gør du vist ikke. Men det skulle du nok have tænkt på, før du begyndte. Skat, det var ikke med vilje. Kom nu. Så er du sød. Så får du også lov at østrigsalamanden op. Nej. Nej. Kom nu. Okay. Okay, så skærer jeg den forpulede an! Hør! Der! Ja, hør! Ja. Nå, det ser da også lækkert ud. Vil du starte, bedstefar? Sådan kan det også gå galt i julen. Jeg vil sige mange gange tak, fordi I gad at være med i dag. Tak. Tak til Christian, tak til Victoria, tak til Pernille. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I gad at se med i dag. Husk, I kan gå ind og se den her udsendelse og alle andre inde på www.tv-blad.dk. Hej.